Så er der fyreaften, og det betyder selvfølgelig, at jeg kan køre hjem, så det er jo bare fedt. Nicoline spurgte lige, om jeg ikke lige vil ordne et par ærner, ordne et par ting, inden at jeg nu kører hjem, og det vil jeg selvfølgelig gerne, fordi at, sådan er jeg. Hun spurgte, om jeg ikke lige ville køre forbi Sunset, fordi hun rigtig godt kunne tænke sig en snackburger, og nu prøvede jeg lige at ringe til hende, og der tog hun ikke telefonen, så jeg ved ikke, om det var 1 snackburger eller 10 snackburger, men jeg endte altså med at købe 4. Så jeg tænker, at 2 til hver, det må være mere end rigeligt. Også fordi, at nu her de her dage, hvor at, hun har været rigtig meget gravid, og jeg har været rigtig meget på arbejde. Eller ikke rigtig meget, men ligesom jeg plejer at gøre indtil kl. 17.30. 17.30 er jeg fri, og så hjemme kl. 18. Der er det altså bare rigtig lækkert, at man lige får lavet et eller andet nemt, og det har vi måske også været lidt for gode til. Og når det er sagt, så fik jeg så også købt en milkshake, som jo så ikke ligefrem gør det billigere, fordi man lige at købe en rødgrød med fløde milkshake, som jo er deres helt nye milkshake. Eller helt nye, det ved jeg ikke, den er nok en måned gammel eller sådan noget. Men rødgrød med fløde, og jeg ved faktisk ikke helt, hvordan rødgrød det skal smage. Fordi det eneste, jeg har smagt, det er ting, der smager ligesom rødgrød med fløde. Men ikke selv rødgrød med fløde, hvis det ikke er nogen mening. 49 kroner skulle de have for den her. Det er jo vanvittigt dyrt, men altså, jeg tænkte, jeg skulle prøve den. Og nu har jeg altså prøvet den, men jeg tænker, den er faktisk rigtig god, synes jeg. Men 49 kroner, det er den ikke værd. Ej, den er fandme god. Men lad være med at købe den til 49 kroner, det er fuldstændig vanvittigt. Det er vel det der kommet med der. Ja, nu mangler vi bare lige en... Så er jeg kommet hjem, og jeg har fået spist lidt, som vi så før. Der skal ikke ske det helt store i aften, tænker jeg. Så det bliver egentlig bare en lille afslapning, tror jeg. Så sagde jeg bare, at jeg var fucking ligeglad. Og så kiggede min mor på mig og sagde... Vi tager lige ud og går en lille tur med Eddie. Jeg var i XL for nogle uger siden, fordi jeg skulle købe, jeg tror det var et gavekort eller et eller andet. Så fik jeg det så på en faktura, fordi at, det spurgte de om, og så tænkte jeg, så kunne jeg stadig godt betale det nu. Det kunne jeg så ikke få lov til. Eller det kunne jeg måske godt, det ved jeg ikke, men det valgte jeg i hvert fald at være med. Og så sendte de den så på en mail, og så har jeg fuldstændig glemt alt om den. Så nu har jeg fået en rykker på, hold nu fast, 14 kroner og 63 øre. Det er jo ikke mange penge, men det er bare træls, fordi at jeg har jo fuldstændig glemt alt om det. Det er jo 2 måneder siden eller sådan noget. Ja, så det er jo så hvad jeg blandt andet for aftenen til at gå med. Vi har slappet lidt af og set lidt serier og sådan lidt. Blandt andet har vi set det her Roasted med alle de her komikere. Det synes jeg faktisk, der er meget sjovt. Det kunne I godt til at se, hvis I ikke allerede har gjort det.